er 3 plus 5. Det er... Okay, det er 8. Det er 8 plus 14. 22. Gange 3. 66. Plus 18. 84. Gange 2. Kan det ikke? 168. Gange 5. Kan du ikke? Nej, jeg kan godt. 168 gange 5, og der er ikke noget med lommeregner, vel? Nej, jeg kan godt. Jeg tror godt, jeg kan. Hvor meget var det nu, du skulle gange det med? 5. 5 gange 168. Ja. Jeg tænker lige. Det kan tage dig tid. Jeg kan godt. Nå, mens du tænker. Nej, det må du ikke. Du skal gøre det i hovedet, dig. Nej, må godt skrive noget på papir. Skal vi lige hurtigt. Mens Emil tænker, så ser vi lige et par videoer. Kom nu, Emil. Hvor lang tid kan du tage? Af gange 5 gange 168. Jeg har allerede svaret lige nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, tiden er gået. Det 140. ja, det var der længere. Plus 160. Okay, det er 1000. Gange 1000. Det er 1 million. Godt, Emil, han klarer det. Inden for 2 minutter.